I dag vil vi præsentere vores projekt om Dansk Vestindien. Vi håber, I kan lide det. Her er vist følgende problemstillinger. Hvordan blev slavehandel organiseret i trekantshandel, og hvilke vilkår havde slaverne under transporten? Hvordan fungerede magtforhold og økonomi i de danske kolonier i Vestindien, og hvordan retfærdiggjorde kolonisterne slaveriet? Hvordan blev slaverne behandlet i kolonierne, og hvad siger det om samtidens syn på menneskerettigheder og menneskesyn? Hvordan kan Edward Saids teori om orientalisme forklare de racistiske fordomme, som retfærdiggjorde kolonialisme og slaveri? Hvordan blev kulturmødet i Dansk Vestindien præget af magt og ført til udvikling af kreologisk kultur? Hvordan har oplysningstidens idéer om frihed og menneskerettigheder påvirket afskaffelsen af slaveriet? Hvordan bruger vi i dag historien om den danske kolonitid, og hvilke dilemmaer skaber det i forhold til undskyldninger og mindesmærker? Hvilken rolle spillede handelskompagnerne og merkantilismen i udbredelsen af dansk kolonialisme, og hvilke interesser havde kongemagten? Vi vil i dag fortælle om Danmarks rolle i den transatlantiske slavehandel og i kolonierne i Dansk Vestindien. Det er en historie, der handler om handel, økonomisk gevinst, men også om undertrykkelse, racisme og menneskelig lidelse. Gennem historiske kilder og nutidige teorier kan vi forstå, hvordan det hele hang sammen, og hvordan det stadig betyder noget i dag. I forhold til trekantshandel og transport af slaver, så var den transatlantiske slavehandel en del af det, man kalder trekantshandel. Den foregik mellem Europa, Afrika og Amerika. Danmark deltog især gennem den vestindiske Geniske Kompagni. Handelen startede med, at danske skibe sejlede fra Europa til den afrikanske guldkyst med varer som våben, alkohol og tekstiler. Disse varer blev benyttet for afrikanske slaver, ofte gennem lokale høvding eller mellemhandlere. Slaverne blev derefter sendt videre over Atlanterhavet, på den strækning, der blev kaldt Mellemvejen. Her var forholdene ekstremt brutale. Slaverne blev lænket og pakket tæt sammen i skibenes lastrum, uden frisk luft, toiletter eller plads til at bevæge sig. Mange døde af sygdom, sult, vold eller begik selvmord. En af de mest berømte kilder er en tegning af et slaveskib fra 1789, hvor man tydeligt ser, hvordan slaverne lå side om side i flere lag. Det viser, hvordan man prioriterede profit frem for menneskeligheden. Slaverne blev behandlet som varer. Når slaveskibet nåede frem til Dansk Vestindien, blev slaverne solgt til plantageejere, som brugte dem til at dyrke især sukker. Økonomien i kolonierne var bygget op omkring denne plantagedrift, og slavernes gratis arbejdskraft skabte kæmpe rigdom for danske plantageejere og handelsfolk. Slaverne havde ingen rettigheder og blev betragtet som ejendom. Magtforholdene var tydelige. De hvide europæere havde al magten, og slaverne var fuldstændig underlagt deres kontrol. En kilde fra en plantageejer viser, hvordan mange europæere betragtede slaver som doven og uintelligente. De mente, at slaverne havde behov for europæisk opdragelse. Dette blev brugt som en undskyldning for slaveriet, og det passede godt med tidens raceteorier, hvor mange mente, at hvide mennesker var overlegne. I forhold til behandlingen af slaver og samtidens menneskesyn, så er der et eksempel her på, hvordan slaverne blev behandlet. Det finder vi nemlig i Gardelins reglement. Et sæt regler, der styrede slavernes liv. Det beskriver blandt andet, hvilke straffe slaverne kunne få, hvordan de skulle arbejde og hvordan det sociale liv var kontrolleret. Slaverne måtte for eksempel ikke samles uden tilladelse, fordi man frygtede oprør. Selvom oplysningstiden i Europa er begyndt at tale om frihed, lighed og menneskerettigheder, så galt disse idéer ikke for slaverne i kolonierne. De blev stadig betragtet som underlegne og ude af stand til at klare sig selv. Det siger meget om datidens menneskesyn, at nogle mennesker blev betragtet som værdifulde borgere, mens andre blev set som brugbare redskab. En teori, der kan hjælpe os med at forstå denne tankegang, er Edward Saids orientalisme. Han forklarer, hvordan Vesten har skabt stereotype forestillinger om de andre, især folk fra Afrika, Asien og Mellemøsten, som vilde, usiviliserede og farlige. Ved at fremstille koloniserede som umodne og primitive, kunne man lettere retfærdiggøre, at man dominerede dem. Det var præcis sådan, slaverne i Dansk Vestindien blev opfattet, som nogen, der havde brug for kontrol og civilisation. Denne form for kulturel racisme blev brugt til at forsvare både kolonialisme og slaveri.
og til at skjule, at det i virkeligheden handlede om penge og magt. Men selvom magtforholdene var skæve, så opstod der også nye kulturer i kolonierne. Der opstod det, man kalder kreolsk kultur, hvor afrikanske og europæiske traditioner smeltede sammen. Musik, mad, sprog og religion fra Afrika blev blandet med europæiske elementer og skabte en helt særlig vestindisk kultur. Slaverne holdt fast i deres traditioner, selvom de blev undertrykt. De skabte noget nyt, og det lever stadig i dag i Karibien, hvor man kan se og høre spor af den blandingskultur, som voksede frem under kolonitiden. Oplysningstiden havde også en stor betydning i forhold til afskaffelse af slaveriet. Oplysningstidens idéer om frihed og menneskerettigheder fik også betydning for slaveriets afskaffelse. Filosofer som Voltaire, Rousseau og Locke mente, at alle mennesker var født frie og lige. Disse idéer begyndte langsomt at vende frem i Europa, og modstanden mod slaveri voksede. I Danmark blev slavehandlen forbudt i 1803, men selve slaveriet fortsatte helt frem til 1848. Her var det guvernør Peter von Scholten, der erklærede slaverne fri efter et stort oprør på øen St. Croix. Det var både et resultat af politisk pres, oplysningens idéer og de slaveoprør, der truede den gamle orden. Lige nu er der mange debatter om kolonitiden. I dag diskuteres det, hvordan vi skal forholde os til Danmarks koloniale fortid. Nogle mener, at Danmark burde give en officiel undskyldning til efterkommere af de slaver, som led under kolonitiden. Andre mener, at det ikke giver mening at undskylde for noget, der er sket for flere hundrede år siden. Der er også debat om mindesmærker, vejnavn og historiske udstillinger. Skal vi fjerne statuer eller ombygge gader opkaldt efter slavehandler? Eller skal vi bruge dem til at lære af historien? Det viser, at fortiden stadig lever, og at den måde, vi forstår og taler om kolonitiden på, er vigtig for, hvordan vi ser os selv i dag. Til sidst vil vi kort nævne den politiske og økonomiske baggrund for det hele. I 1600- og 1700-tallet var det handelskompagnierne, f.eks. Vestindisk Kompagni, der fik monopol på handel i bestemte områder. De havde kongens opbakning og stod for al handel med kolonierne. Merkantilismen var den dominerende økonomiske teori. En stat skulle være rig og selvforsynende, og kolonierne spillede en vigtig rolle i dette. De leverede billige råvarer og var et marked for danske produkter. Kongen støttede koloniseringen, fordi det gav penge i statskassen, hvilket så øgede Danmarks prestige og sikrede militær kontrol over for vigtige handelsruter. Gardelins reglement viser, hvordan økonomi og magt var tæt forbundet. Reglerne sikrede, at slaverne arbejdede effektivt og blev holdt under kontrol, og dermed kunne plantageejerne og kompagnierne tjene mest muligt. Så i forhold til alt det, vi har diskuteret, så var Danmarks rolle i kolonitiden og slavehandlen en mørk tid, men også en vigtig tid af den danske historie. Den viser nemlig, hvordan økonomiske interesser og racemæssige forestillinger førte til undertrykkelse af mennesker, og hvordan idéer om frihed og retfærdighed langsomt begyndte at ændre verden. I dag har vi selvfølgelig et ansvar for at forstå, lære af og diskutere den her historie, også selvom den kan være ubehagelig.